Hej. Mediemøllen skal i dag handle lidt om Danmarks Radio og den dækning, Danmarks Radio har haft af Venezuela og krisen i Venezuela. Nu jeg sidder og optager den her lille screencast, så vidt jeg ved, så er det her den sidste artikel om emnet, det jeg har udgivet. Den blev udgivet for 2 dage siden, og jeg synes desværre, den er karakteristisk for DR's dækning. Jeg siger ikke, der ikke er undtagelser. Jeg siger ikke, der ikke findes bedre artikler om krisen i Venezuela, men den her slags artikler og fordrejninger og misinformation fylder lige lidt rigeligt. Det vender jeg tilbage til. Lad os først lige kigge lidt på den her. Man starter i overskriften med at skrive 4 tegn på Venezuelas krise. Her koster kaffen igen 1,4 millioner. Massiv udvandring, mangel på mad og amerikansk pres har tvunget Venezuela i knæ. Massiv udvandring og mangel på mad har tvunget Venezuela i knæ. Det vil sige, de ting, som er en konsekvens af en ført politik i landet, bliver her fremført som årsagerne til, at Venezuela er i knæ. Men grund til, at folk de udvandrer, og grund til, at der er mangel på mad, det er jo en konsekvens af, at Venezuela er i knæ og har været det i mange år og længe. Og hvorfor landet har været det, det vender vi lige tilbage til. Men altså det med kaffen her, ikke? Jo, det er nok ikke lige... I Venezuela er det faktisk meget slemt nu. Folk de sulter for alvor, og kaffe er nok ikke lige det største problem. Men okay, fair nok en overskrift, ikke? Den må gerne være lidt skarpvinklet. Vi går lige lidt ned i artiklen her og læser om en beskrivelse, som er sådan set er rigtig nok tomme butikshylder, sparsomme måltider, en evig jagt på nødvendig medicin og en stigende børnedødelighed. Jamen det er desværre alt sammen korrekt, ikke? Men man kommer ikke rigtig ind på, hvad problemet er. Tværtimod, så fremføres igen konsekvenserne af en fejlslået politik, fremføres som problemet selv, eller som årsagen til problemet. Selvfølgelig er der mangel på mad og stigende sygdomsudbrud i et land, som længe har haft en socialistisk regering. Det er jo den måde, det som regel går på i den slags lande. De er jo ikke ligefrem kendt som de lande i verden, der klarer sig bedst. Så kommer vi her. Befolkningen i Venezuela bliver chikaneret og angrebet både økonomisk, politisk og diplomatisk, og udsat for et permanent angreb fra medierne, som er drevet af USA. Ja. Igen, her vælger DR at citere socialisten Maduro fuldstændig ukritisk. Det vil jeg gerne lige fortælle lidt om, for det er ikke sidste gang. Sandsynligvis at det sker, det er desværre heller ikke første. Vi hopper lige herhen. Socialismen slår børn ihjel igen, og det er vælger at citere den socialistiske diktators infame løgn, i stedet for at fortælle sandheden. Fra artiklen på DR. Præsident Nicolás Maduro siger, at sundhedskrisen i landet skyldes, at der hamstres medicin for at få opbakning til et kup mod ham. Ja, dengang var det åbenbart, ifølge Maduro, befolkningens skyld, fordi de hamstrede medicin. Det vil sige, fordi de forsøgte at få fat i medicin, for der ikke var noget medicin på grund af hans socialistiske styre. Det var et stykke tid siden. Og det citerede, det er ham fra dengang. Nu citerer det er ham for det her. Nu er det USA's skyld. Det er altid alle andres skyld, når man spørger en socialist. Ja, økonomien den har været dårlig længe. Selv med nogle af verdens største oliereserver har de under den socialistiske planøkonomi ikke formået at få noget godt ud af det. Prøv at sammenligne med Norge, som har en blandingsøkonomi, et mere kapitalistisk system, trods alt end den her socialisme. Der går det lidt bedre, ikke? Godt. Går vi længere ned. Flygtningekrisen. Nej. Venezuela
er ikke blevet fattig, fordi folk flygter. Folk flygter, fordi Venezuela er blevet fattig. Igen, man vender tingene på hovedet her. Så kommer den selvfølgelig Trump. Trump. Det er, så har vi dem. Det er Trump. USA's præsident Donald Trump var hurtigt til at udvise støtte til den selvudnævnte præsident i Venezuela. Jamen, han er ikke selvudnævnt. Han er udnævnt ifølge forfatningen, som det hænger sammen derovre. Presset for USA. Det er USA's skyld. Det er det, der er konklusionen på artiklen. Det er det, artiklen slutter af med herinde ved DR. Det er simpelthen rendyrket socialistisk propaganda, det her. Det har intet med virkeligheden at gøre. Og det skriver jeg på mediemøllen. For fanden da, det er. Nævn ikke socialisme, nævn den aldrig. Det må næsten være mottoet på DR, eller måske er det snarere, nævn kun socialisme, når den kan fremstilles i et positivt lys. DR's dækning af Venezuela er skandaløs. Folk, de dør derovre, de sulter. Børn dør på grund af socialismen. Og så sidder man her på DR og skyder skylden på Trump, som har været præsident i få år. Ikke engang i 4 år endnu. De her problemer var i Venezuela langt inden Trump overhovedet blev præsident i USA. Det er noget af det mest afstumpede og primitive journalistik, jeg har set i nyere tid i Danmark. Videre. Det er ikke første gang. Og jeg har selvfølgelig ikke haft mulighed for at tage alle sagerne op, fordi det er, at de gør det her rigtig meget. Rigtig, rigtig meget. Her er en tidligere artikel for DR. Tusinder søger væk fra krisen i Venezuela, efterhånden som en økonomisk krise, en eller anden økonomisk krise i Venezuela forværres. Ja, den forværres i passiv form, ikke? Men hvad forværres den af? Det kommer vi ikke ligesom ind på. Man kommer ikke ind på, at det er socialismen og regeringen dernede, den socialistiske regering, som er problemet. Alt muligt andet end korruption og dit og dat. Igen citerer man problemet som værende oppositionen. Præsidenten hævder, at den økonomiske krise skyldes amerikansk sabotage. Ja, sure. Enten så er det folket, der er noget vejen med, fordi de hamstrer medicin, eller også er det USA, eller også er det nabolandene, eller også er det oliepriserne. Det er altid alle andres skyld. Det er aldrig regeringens egen skyld, når det går dårligt i sådan et land her, sådan et socialistisk land. Altid pege fingre af andre. Hvor er det dog let at gennemskue, og hvor er det dog sørgeligt og trist, at DR, de hopper på det her elendigt arbejde for DR. Og igen, en anden en, hvor DR skriver om, at børn desværre dør i Venezuela i stigende grad. Men ikke et ord om, at det er socialismen og Maduros skyld. Nej. Nu er det fordi folk hamstrer medicin for at få opbakning til et kup. Folk forsøger at få medicin for at redde deres børn fra at dø, og så har det her udyr af en præsident til Nicolás Maduro den frækhed at sige, at de hamstrer medicinen, siger prøv lige at blande dig udenom, siger I. Så har, ja, vi bliver sgu overvåget overalt nu, ikke? Nå, så har, det er den frækhed ukritisk og videregive og viderekolportere den her uanstændige anklage mod almindelige mennesker om, at de hamstrer. Når det er Maduro selv, der er ansvarlig for og skyld i det her problem, og hans socialistiske regering. Det er hans skyld og hans ansvar. Ikke ifølge DR, for de køber hans og socialismens undskyldninger og forklaringer stort set hver gang. Jeg synes, DR er under al kritik her.